tro mig, de her folk, de er desperate. Ja. De bor i nogle huse, der ligger 100 meter fra en svinestald, ikke? Mm. Og det stinker af fucking helvede til, ikke? Mm. Og de føler, de får hovedpine, de er virkelig presset. Hallo, velkommen til Greenpeace vlog nummer 3. I den her uge, der har vi sat fokus på, hvordan det er at være nabo til en svinefabrik. Og det så sådan her ud. En stor gruppe aktivister fra Greenpeace, der her står på en svinefabrik mellem Holbæk og Ringsted. Og vi har to store banner oppe. Vi har et 42 meter langt banner, der siger stop svineriet over på staldsædet herovre. Og så har vi et stort banner her på siloen bag os, hvor der står giv Danmark landet tilbage og luk svinefabrikkerne. Og det er et besked, vi ønsker at sende ud til befolkningen og ikke mindst politikerne. Og vi håber, at der vil tage den her problematik omkring de store svinefabrikker seriøst, og vil lave noget handling på det efterfølgende. En industriel svinefabrik i Tingerup lige nu. Og bag mig står en masse mega seje naboer til den her svinefabrik, som lider under rigtig mange ting, som blodgener og altså sygdomme af, at der bliver produceret så mange svin lige herinde. Nå, der er sket en hel masse den her uge, og det skal vi have taget op og besvaret nogle spørgsmål på, fordi vi har rigtig mange af dem, også mig personligt. Derfor har vi i dag inviteret Greenpeace's landbrugspolitiske rådgiver ind, Christian Slot, fordi du simpelthen bare er den helt perfekte til at stille alle de her spørgsmål til. Så ugen her, den starter vi ud med at udgive en dokumentar, og kan du fortælle lidt om den her dokumentar? Hvad sker der i den? Ja, den har vi arbejdet med i 8 måneder. Vi lavede de første optagelser for 8 måneder siden, og det vi har gjort er, at vi har interviewet en række familier, som bor meget tæt på en række svinefabrikker i et område sydvest for Holbæk. 8-9 familier har vi med i filmen, og de fortæller om de problemer, som de oplever ved at bo så tæt på den her svinefarm. Udover at det selvfølgelig stinker helt forfærdeligt, og at alting i deres hjem er overgroet med alger, i hvert fald udendørs, så har de sundhedsproblemer, de har helbredsproblemer. De klager over, at de får hovedpine, når det stinker. De har klø, de har svine, øjne og svælg. De får diarré, de får åndedrætsbesvær, de har svært ved at trække vejret og sådan nogle ting. Mm. Og det har vi så undersøgt. Må jeg spørge nærmere. Hvor lang tid har de boet der? Var det ikke et problem, da de købte deres hus? Nej, de her familier, i hvert fald de fleste af dem, de har boet der i 30-40 år, og dengang de købte deres hus i de her små landsbyer, der var der måske en 2-3-4 bondegårde i byen, og som det var dengang der i 50'erne og 60'erne, jamen så var der måske, du ved, 10 køer eller 20 grise eller et eller andet. Altså der var det jo en helt, helt anden skala. Men den her dokumentarfilm, som kom ud i starten af ugen, den skal vi lige se et par klip fra, og hvad er det, vi skal starte med at se, Christian? Jeg synes, vi skal besøge Ellen Appelqvist. Hun er pensioneret overlæge, pensioneret kirurg, som hun har været i 25-30 år på Slagelse Centralsygehus. Nu bor hun 100 meter fra en af de her svinefabrikker, og hendes have er helt grøn, hendes drivhus, det hele er grønt af alger, og hun fortæller om, hvordan hun simpelthen får diarré rundt i maven, når det stinker, hun er simpelthen nødt til at tage væk derfra. Lad os besøge Ellen. De der grønne aflejringer, det er så ulækkert. Vi er i den lille landsby Tingerup, sydvest for Holbæk. Ellen Appelqvist har i 44 år boet tæt ved vandværksgården, en af Peter Kær Knudsens ældste svinefabrikker. Det er først og fremmest lugtgener, som er ganske forfærdelige. Og jeg bliver dårlig af dem. Jeg får hovedpine, jeg får det i maven, jeg får diarré. Det er... Jeg må simpelthen i sommetider, når lugtgenerne er værst, tage væk herfra. Jeg kan ikke være her. Og hvordan kan det være, Christian, at Greenpeace har vi valgt lige præcis den her landmand?
Peter Kjær Knudsen, som er tidligere næstformand i Bæredygtig Landbrug, han driver sammen med sine tre sønner de her 9 svinefarm i det her område. Mm. Udover det ejer de en af Jyllands største svinefabrikker, de ejer Sveriges største svinefabrikker, og de driver også svinefabrikker i Østeuropa. Fordi det er helt typisk for de allerstørste svineproducenter, at de altså driver en række svinefarm gennem en stribe selskaber. Det er ret uigennemskueligt faktisk at finde ud af, fordi der er rigtig mange selskaber. Det skulle man ikke tro, vel? Kun ja. Landbrug, men det er det ikke i dag. Det er en industri, som består af mange virksomheder. Og når vi så valgte en af hans svinefabrikker, så var det jo for at knytte, kan du sige, de klima- og miljøproblemer, som den her diskussion giver, sammen med sundhedsproblemet, som jo er det, som filmen handler om. Så på den måde fik vi jo knyttet vores natlige aktion sammen med vores film, som handler om de her sundhedsproblemer, som svinefarmene giver. Ja, og ja. Nu når du lidt kommer ind på det, så var vi jo slet ikke færdige der. Vi holdt faktisk også en lille demonstration samtidig. Vil du fortælle lidt om den? Ja, det er sådan, at de naboer fra de her 4 små landsbyer, som ligger i nærheden af Kjær Knudsens svinefarm, de vil gerne lave en eller anden form for protest. Der samledes, jeg tror, der var en 40-50 mennesker foran en af de store svinefarme i den lille landsby, der Tingrup, hvor man så stod med banner og skilte og sang nogle sange fra højskolesangbogen faktisk, og fik noget kaffe og noget kage, og der var nogle medier, som filmede det osv. Så det var ligesom, og der var både folk fra det her område, men der var også folk fra andre områder på Sjælland, 2 andre områder på Sjælland kom der folk kørende i biler for at deltage med deres skilte osv. Og vi var også med, ikke? Så det var jo sådan set for at vise, altså de her, tro mig, de her folk, de er desperate. Ja. De bor i nogle huse, der ligger 100 meter fra en svinestald, ikke? Og det stinker af fucking helvede til, ikke? Og de føler, de får hovedbind, de er virkelig presset. Og det har de været i mange år. De har råbt og skrevet om det her i mange år. Der har været alenvis af artikler i aviserne, de har klaget til kommunen. De har aldrig fået ret en eneste gang. Det er jo også noget, borgmesteren bliver forholdt i film. Men altså, de har det virkelig dårligt. Altså, de er virkelig presset. Og det, nu har jeg besøgt mange af dem, og der er sådan en tristhed over det, ikke? Fordi de føler sig bundefanget. De kan ikke komme derfra. Nej, de, da de købte husene, der var der ikke rigtig, der var der ikke noget problem. Men nu er de omgivet af svinefabrikker, ikke? Og det er virkelig trist. Altså, det er virkelig synd for dem, ikke? Ja. Og det kunne du også mærke ved den der demonstration, vi havde tirsdag morgen der. Ja. Og det kan simpelthen ikke være rigtigt i et land som Danmark, at vi lader de her dyrefabrikker ødelægge og forpeste folks liv. Så må man flytte dem til industriområder, hvis man absolut skal have dem. Flytte dem til industriområder, hvor andre industrivirksomheder ligger, og hvor man kan regulere dem, og hvor infrastrukturen er i orden, så man ikke skal køre. Prøv at tænke de der små veje, du så det selv, du var selv derude, ikke? De her små veje, hvor der kører lastbiler konstant. Ja. Lastbiler med slagtesvin, smågris, foder, gylle. Altså det er konstant, ikke? Bare den ene gård derude har tilladelse til, var det 1200 lastbiler om året. Ja. Det er altså 3 om dagen, ikke? Og det er bare en af farmene. Så altså, de er pressede, de er kede af det, og der er aldrig rigtig nogen, der har hørt dem før. De er rigtig glade for det arbejde, vi har gjort. Og nu ser det også ud til at være kommet på den politiske dagsorden om at få den her lov lavet om, så kommunerne igen kan gribe ind og sige nej, hvis der bor folk i nærheden. Ja, ja, og det var faktisk sådan, at da vi mødte op til den her demonstration sammen med naboen til svinefarmene, så kom der faktisk en af de her lastbiler, fyldt til randen med svin. Og jeg kommer jo her som inkarneret københavner, og jeg har da aldrig set sådan en svine, en lastbil fyldt med svin før, og det var helt forfærdeligt. Og nu du nævner lastbilerne, ikke? Altså hvert eneste døgn året rundt, og det er både påske, pinse, lørdag og søndag, hvert eneste døgn året rundt, køres der 40.000 grise ud af landet. Og så køres de så til Polen og til Tyskland og til, altså det er simpelthen synd. Altså. Men om ikke andet, så var det i hvert fald rigtig hyggeligt at stå der til demonstration, også sammen med de her naboer, som virkelig bare har meget på hjertet. Og jeg var så heldig, at jeg fik lov til lige at interviewe et par stykker af dem, og de interviews, dem kan vi høre her. Det er rigtig dejligt, at I går ind i det her nu, et problem, vi har lige her. Et kæmpe problem. Godmorgen, Nina. Hvordan kan det være, at du mødte op her i dag? Jeg mødte op her i dag, fordi at jeg selv bor i nærheden af en svinefabrik. Og fordi at det efter min mening, så er det Danmarks skamplet, det her. Okay. Hvordan kan det være?
Vi dyre plager 30 millioner dyr. De lever hver dag i store pinsler. Og så kører vi det ud, vi ruller det ud som fabrikker, så forbrugerne ingenting ser i byerne, der ser de pølsevognene. Ja. Og så skal de fantasere sig til resten. Mm. Men ude på landet, der mærker vi det. Hvad er det, I mærker? Vi mærker jo lugten først og fremmest, og vi ser dyretransporterne. Vi ser, hvor mange det er. Mm. Det er rigtig, rigtig mange. 30 millioner, det er rigtig, rigtig mange dyr. Ja. Og vi hører dyrene skrige. Det er jo ganske forfærdeligt. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Mm. Så håber du, der sker i dag? Hvem er det, der skal gøre noget efter i dag? Jamen altså, for det første er det jo dejligt at se Greenpeace gøre noget ved et meget nærliggende problem herhjemme. Og så håber jeg, at der er flere mennesker, som finder ud af, at det her, det er simpelthen ikke i orden. Det her, det undergraver vores menneskelighed. Det gør os til ikke mennesker. Og vi bliver syge. Jamen, jeg har boet i Tingerup i 47 år. I 47 år? Og vi flyttede helt bevidst på landet, fordi var der frø og ro, og her på vores lille landsby var der 5-6 forskellige gårde. Mm. Med små landbrug, og vi havde det rigtig godt sammen. Det lugtede lidt af landet, men det var så hyggeligt. Mm. Og socialt havde vi det rigtig godt. Og så kom der mere og mere af den der... de der fabrikker og industrialiserer landbrug, som kom stille og roligt mere og mere og mere. Og så nu der er en mand, der ejer alt det der rundt omkring. De er omringet af 90.000 gris her. Så rundt omkring, ikke? Og det... Hvad har resten af samfundet sagt til det her? Hvad er der nogle reaktioner, du lige kan fremhæve her, som har været? Ja, altså, vi har jo fået rigtig meget ros fra vores film, som jeg vil anbefale dem, der ser det her, at gå ind og se. Undskyld, hvem har rost os? Jamen, det har... vi har sendt dem til alle mulige meningsdannere, politikere, alle borgmestre i landet, alle udvalgsformand og alt, hvad der kan krybe og gå ind og NGO'er. Og der er rigtig mange, der har skrevet tilbage. Super fed film. Så den vil jeg opfordre jer til at gå ind og se. Mm. Det bliver man faktisk klogere af. Men det er klart, omkring selve aktionen ude på svinefarmen, der hvor vi med det banner der, der har især landbruget jo været meget stærkt forarvet, og har jo sagt, at det simpelthen er ikke hører hjemme i et demokratisk samfund, det er udemokratisk, Greenpeace overtræder loven, vi er blevet meldt til politiet, og det er stærkt forarveligt, Greenpeace's metode og sådan noget. Se, industrien vil hellere snakke om Greenpeace's metode, end det, som sagen handler om, nemlig hvor forurenende, hvor klimaskadelig den her kolossale kødproduktion er, og hvor meget den skader folks helbred. Det synes vi faktisk, det vil klæde landbruget, at man gik lidt mere ind i det, som det drejer sig om, og det, som filmen drejer sig om, nemlig at folk føler sig syge, som bor naboer til de her kødfabrikker. Det var måske mere relevant, at Landbrug og Fødevare gik ind og interesserede sig for det, i stedet for at skyde på, at der har været 17 mand inde og hænge et band op. Der er ikke sket noget som helst. Ingen er kommet til skade. Ingen ejendom er blevet ødelagt. Men alligevel er det det, man himler op om, hvor forfærdelige Greenpeace's metoder er. Hvad med at snakke om det handler om? Og det og de spørgsmål, som vi rejser, det vil klage Landbrug og Fødevare. Tusind tak. Det synes jeg var perfekt sagt. Og det afslutter faktisk vores lille mini-interview her med Christian. Så tusind tak, Christian. Tak fordi jeg måtte rigtig komme. Rigtig flot arbejde. Ikke mindst også tak til alle de her naboer, som har stillet sig op. Det kræver godt nok noget styrke. Det kræver mod. Men det kommer til at virke. Så tusind tak. Selv tak. Det her afslutter vores blog nummer 3 om, hvordan det er at bo som at være nabo til en svinefabrik. Vi håber virkelig, at I har fået noget ud af det her. Men hvis I sidder derhjemme med spørgsmål stadig, så vær så og stille dem hernede under, fordi vi står super klar til at besvare alt, hvad I kunne forestille jer omkring det her emne. Vi håber også meget, at I vil like her, og ikke mindst dele, så andre, der slet ikke kender til den her historie nu, får den at vide, fordi det er jo simpelthen et perspektiv, som mangler i den offentlige debat. Og derudover, så hvis du sidder derhjemme og gerne vil gøre en forskel, ligesom de her naboer har gjort ved at være ude og demonstrere, så må I meget gerne skrive under på vores underskriftindsamling. Skriv under på, at du ikke vil leve i et land, som producerer mest kød per person i hele verden. Eller bare skriv under på, at du ikke har lyst til at bo i det mest opdyrkede land i EU. Vi skal have halveret vores kødproduktion i Danmark. Der er et link til underskriftindsamlingen hernede under, så gå derind, lige skriv under. Det har jeg i hvert fald gjort.